Lad mig lige fortælle jer noget, ikke? Look at this. Ny stol for Jysk. Jeg betalte. Kig det der, bro. 1,1 lap for en stol. 1,1 lap for en stol. Den mangler dele. Package. Lige her, bro. Den her del her. Jeg mangler den her fucking del her. Den her er ikke. En mand har lige betalt 1,1 for en fucking stol. Og jeg får ikke engang det hele med. What the fuck is this bullshit, man? Jeg blev skæmmet fra Jysk. Den der ene del, der ligner en fucking dildo, der skal holde stolen oppe. Den er ikke med. Er jeg den fucking eneste, der har oplevet det her før med Jysk? Den er der ikke. Jeg har tjekket det hele igennem. Jeg kan ikke tage det hele op, fordi jeg skal returnere det i morgen. 1,1 for en stol. Det er noget, bro. Jysk. Listen, I need some answers. I need some answers, man. What do you mean? Det her er min stol lige nu. Look at this fucking shit. Look at this. Det er det her, jeg fucking sidder på, chat. Kig på det her. Og jeg bliver skammet af Jysk. Jeg er kritisk brug for en ny stol. Og de kan ikke give mig den der. Hvem har lægget den her pakke sammen? Hvem har gjort det? Jeg ærligt talt ikke. Jeg skal få fat i dig, bro. Du kan ikke bare fuck mig op på den der måde der. Den knirker, bro. Er det ikke så slemt på streamen? What the fuck du surfer længere? The fuck is that sound, man? Man ikke, han kom helt ned. Jysk, man. I fuckede mig op.